krass mærke, at du har sådan en der krasser ham, fordi det ligner ikke nogen kat. Jeg tror, at sådan en der bliver udsat for bussen. Og det er ikke som, som ja, men det skal være, hvis I skal lave nogle eksempler, så han er sådan en kæmpefølge. Det er bare, han er lige. Og så begynd at sige, okay, vi skal så måske have lavet nogle af dem her. Og hvad skal de kunne være især? Hvordan siger vi så, okay, her er nogle ting, der er nogle... Der er nogle vi kan godt lave en, som giver folk mulighed for at lave noget. Du er gang med blogge nu eller noget. Ja, det ligger på YouTube. Som giver folk mulighed for at lave noget, vi hader. Det skal også være muligt for folk at lave en, som virkelig hader, som virkelig laver noget stygt, som laver noget ondskabsfuld borgerlig propaganda. Ja, så er det interessant også, at man så kan oprette mod, han har sagt, modsvar. Af det, altså samlinger, det vil sige blogs, det vil sige, det rører ind i blog. Det er der, du har kulturkampen med igen, ikke? Jo. Så du nemt får den der kulturkamp.dk. Ja, dialektik på en eller anden måde, ikke? I kultur. Ja. Men det, tror bare, at der er nogen, der vil synes, at det er meget, meget ubehageligt at få udstillet, at det er til forhandling, og at der ikke er en entydig forklaring, hvem der var bunden tilbage i strækken. Men det her, den er jo ikke at vise det her data, det er bare data, som begynder for. Altså, det er narrativ, jeg vil jo selv tænke med det. Det er meget begejstret for det. Skål for kulturen. Den lille, grimme kulturarv. Skål for den. Kulturarven er ikke død endnu. Den lille grimme kejseren på kulturens ja. Den lille grimme kulturarv, det var det. Så lærer det nogle andre eventyr. Der er mange. Der er flere hundrede. Jeg kan ikke huske dem. Det er derfor, vi skal have den der kulturarvs hjemmeside. Åh ja. Der var en gang. Har jeg noget grønt? Har jeg noget grønt? Har jeg noget grønt mellem øjnene? Ej, det er næsen. Det er sådan, nogle gange lidt upræst, at kameraet sidder der, ikke? Man skal gå sådan rundt med det, men ikke, altså, man ikke kan vælge at dreje det. Ja, man kan sætte en ekstern kamera til. Ja, det kan man sige.